Hej Thomas. På billede 1 ser vi en præsynaptisk nervecelle og en postsynaptisk nervecelle. Vi laver processen synapsetransmission og består primært af de her 5 trin, som I kan se på billedet. I trin 1 øger aktionspotentiale permeabiliteten for Ca++, som gør, at Ca++ skal komme ind i nervecellen, altså ved hjælp af diffusion. Det hedder den diffunderer, at Ca++ diffunderer ved hjælp af, at det kører fra høj til lav koncentration, og hermed gennemtrænger cellemembranen, altså den orange her. Ved andet trin er Ca++ kommet ind i nervecellen, og mængden er steget. Tredje trin, vesiklerne optager transmittersubstansen og fører dem ned til synapsekløften, som er det her mellemrum mellem den præsynaptiske nervecelle og den postsynaptiske nervecelle. Fjerde trin, transmittersubstansen er blevet afgivet til receptorerne, som er de her små lille kasser, som sidder på den postsynaptiske nervecelle. Og hermed i 5. trin ryger de her transmitterstoffer, så gennemtrænger de igennem til den postsynaptiske nervecelle. På billede nummer 2 viser det en muskel. Det er myofibrillerne, der trækker sig sammen, og dermed kan få muskelfibrene til at sammentrække sig. Hermed kan man sige, at hele musklen kan trække sig sammen, så der skabes en bevægelse. En endeplade for muskel refererer til det sted, hvor en motorisk nerve ender sin forbindelse til muskelcellen ved hjælp af aktionspotentiale. Next. På billedet her kigger vi på tæt på et muskeltværsnit, hvor man kan se, at de her muskelfibrier er arrangeret i form af en sekskant, hvor hvert myosinfilament er omgivet af 6 aktinfilamenter, og hvert aktinfilament af 3 myosinfilamenter. Mitokondrierne, som vi kan se heroppe i toppen, er musklernes energiforsyning, og det er dem, der laver ATP til kroppen, altså det energi, vi har i kroppen. På det her billede kan vi se, mellem muskelfibrillerne findes et rørformet system, som kaldes det sarkotubulære system. Det består af et sarkoplasmatisk reticulum, som er de gule rør her. Det bruges som et opbevaringskammer for Ca++, og et T-system, som har forbindelse med ekstracellulære rummet og har betydning for en hurtig overførsel af aktionspotentialer fra muskelcellemembranen til myofibrillerne. En af grundene til, at mennesker som regel oplever muskeltræthed, skyldes generelt, at det sarkoplasmatiske reticulum ikke når at give nok calcium til musklerne, som så skyldes, at vi bliver trætte efter noget tid, når vi har lavet hårdt arbejde. På billedet her, på den øverste, er der, at de to er en hvilende muskel, der dækker tropomyosin for myosinhovedets bindingssteder på aktin, da tropomyosin er stationær på grund af troponin. Når musklen aktiveres, altså ved hjælp af aktionspotentiale dannelse, frigøres de her Ca++ ioner fra de terminale, altså de her opbevaringskamre i det sarkoplasmatiske reticulum, og det bindes til troponin. Dette gør det muligt for tropomyosin at flytte sig hen over aktin
hvorved myosin bliver tydelig, og der dannes en tværbro mellem aktin og myosin. Og ja, som sagt, så viser det her billede præcis det samme som billedet før næsten. Jeg siger, at når calcium hænger sig på tronin, giver det adgang for myosinhovedet at koble sig fast til aktin, og her så lave den her tværbrodannelse. Ja. På billedet her sker der en tværbrodannelse, eller tværbrobevægelse, ikke dannelse. Og det sker, når de her myosinfilamenter griber fat i aktinfilamenterne og laver en kontraktion, altså en sammentrækning. Det trækker de her sætmembraner sammen tættere og gør sådan, at musklerne kan trække sig sammen. Myosinhovederne udfører læggebevægelsen, og vil den pågældende sarkomerne bliver forkortet. Sarkomeren forkortes samlet set kun ca. 1 mikrometer, men fordi tusindvis af sarkomerer forkortes samtidig i hele musklen, vil musklen blive forkortet med flere centimeter, og vi får dermed en bevægelse. Ja. Som det sidste billede, som vi også har gennemgået i klassen, har vi ved trin 1 ATP'en. Det skal så spaltes for at lave ny energi, og myosinhovedet spalter ATP. Nu får vi så ADP og fosfat, som man så senere hen skal bruge. Ved anden trin griber myosinhovedet fat i aktin og danner en tværbrodannelse. Dette trin medfører til musklerne forkortes. Ved tredje trin smider myosinhovedet ADP'en og fosforen og laver så den her læggebevægelse. Nu har den så brugt energien, og det hele kører så rundt igen i en cyklus. Så der dannes ny ATP igen, og nu er musklen så klar til at trække sig sammen igen.